Hvem skal fortolke loven? Et foredrag om konsekvenserne af en patentdomstol. Jeg hedder Ole Tange. Jeg er partner i en lille dansk IT-virksomhed. Og jeg er meget stærk fortaler for EU. Og derfor har jeg en rygmarvsreaktion, der siger at stemme ja, hvis Enhedslisten og Dansk Folkeparti siger nej, mens resten siger ja til EU-spørgsmål. Men lige bestemt EU-patentdomstolen er jeg meget stærk modstander af. Det er simpelthen en ommer, og det vil jeg gerne forklare, hvorfor. Et patent giver en ret til at forhindre andre i at benytte en løsningsidé. Man kan give lov, det der hedder licens, mod betaling, men i sidste ende kan det ende med en retssag. Løsningsidéer inden for software bliver hurtigt spredt og brugt rigtig mange steder, og jeg kan for eksempel ikke selv komme på en virksomhed, som ikke benytter software i en eller anden form. Et softwarepatent er et patent, der kan krænkes ved at installere software på et apparat. Nogle kalder det for Computer Implemented Inventions, og ser vi på de udstedte europæiske patenter fra det europæiske patentkontor, også kaldet EPO eller EPO, så viser det i praksis, at der ikke er nogen forskel på mellem Computer Implemented Inventions og softwarepatenter. Her er nogle eksempler på udstedte softwarepatenter i Europa. Vi taler om patenter, som er udstedt i mere end en europæisk stat, og hvis de her var udstedt som EU-patenter, og hvis Danmark var med, ja, så ville de her patenter også kunne håndhæves over for danske virksomheder, og altså medføre, at danske virksomheder får en ekstra regning, hvis de benytter nogle af de her faciliteter, eller bare har software, der kan den her slags faciliteter. Og det betyder ikke noget, om de i forvejen selv har betalt for softwaren, men vil kunne gå efter dem, fordi de er erhvervsdrivende. Det første patent er stavekontrol af sammensatte ord. Det er patenteret i Europa. Et andet patent er fontudglatning, altså den her idé med, at man laver gråtoner omkring fontene for at, omkring bogstaverne for at få dem til at se pænere ud på en skærm. Hvis du har en dialogboks, og den OK-knap er forudvalgt, så du bare kan trykke Enter, så er det også patenteret i Europa. Det at gentegne en skjult del af vinduet, når man hiver den del af vinduet frem, er også patenteret i Europa. Faneblade, hvor indholdet dynamisk opdateres, når man flytter dem, er også patenteret i Europa. Det at vise en miniatyrvindue er patenteret i Europa. Zoom er patenteret. Værktøjstip, altså det her med, at man holder musen stille over en knap, og der så kommer en lille besked om, hvad den her knap gør, er patenteret i Europa. Fortryd er ikke patenteret i Europa. Men hvis du kan fortryde mere end én gang, så er det. Pop-up-menuen er patenteret i Europa. Formatering med tastetryk, altså det her, at du kan trykke Ctrl-B, og så bliver det fedt, er patenteret i Europa. Det, at du har formateringskoder inde i teksten, der fortæller computeren, at den skal skrive det her med fed eller kursiv, er patenteret i Europa. Døde taster, altså det her, hvor du, hvis du skal skrive U-umlaut, først trykker på umlaut-tasten og derefter på U, er patenteret i Europa. Procentbar, altså det her, den her bar, der tæller op fra 0 til 100% og fortæller dig, hvor langt computeren er nået, er patenteret i Europa. At lave lige højre margen ved at indsætte spaces i teksten er patenteret i Europa. Løbende stavekontrol, altså det her med, at computeren stavekontrollerer ordet, når du har trykket mellemrum, efter du har indsat ordet, er patenteret i Europa. Og her er så patentnumrene på de her patenter, så du selv kan kontrollere, at de faktisk dækker de her løsningsidéer. Så hvis du møder nogen, der hævder, at der ikke er udstedt softwarepatenter i Europa, så skal du bede dem om at forholde sig til den her liste. Og du må ikke give slip, før de har forholdt sig til alle de her patenter. Og det vil jo så sige, at alle virksomheder kan rammes. Jeg selv pizzamanden, der bare bruger en webbrowser til at indlægge moms og skat, kan rammes, fordi webbrowser jo har sådan noget som flytbare faneblade. Nu er flytbare faneblade et patent, der er udløbet. Og det er heller ikke det patent, vi er bekymret for. Det, som vi er bekymret for, det er lignende patenter, der vil blive udstedt i fremtiden. Og vi er overbevist om, at det kommer til at ske, fordi der er intet, der tyder på, at praksis vil
ændres. Et kendt citat fra en kendt mand er: "If people had understood how patents would be granted when most of today's ideas were invented and taken out patents, the industry would be at a complete standstill today." Det her er noget, som Bill Gates siger i 91. Han siger altså, at hvis folk var klar over, hvordan de her patenter her bliver udstedt, ja, hvis der var patent på alle de ting, der kunne blive patenteres, så ville man i praksis ikke kunne opfinde nye ting. Han fortsætter: "I feel that some large company will patent some obvious things related to interface, object orientation, algorithms, application extensions, or other crucial technique. If we assume this company has no need of any of our patents, and they have, then they have a 70-year right to take as much as our profits as they want. The solution to this is to patent exchanges with large companies and patenting as much as we can." Så han er bekymret for, at der kommer et stort selskab, som patenterer en masse af de essentielle idéer, som Microsoft har brug for til at bygge deres software. Og han forudser altså også, at den her virksomhed måske ikke har brug for nogen af Microsofts patenter, og dermed vil de i praksis kunne kræve lige så mange penge, de vil af Microsoft. Han ser også løsningen, nemlig at se at komme i gang med at patentere og patentere så meget, som vi overhovedet kan. Den virksomhed, som Bill Gates i 1991 har en frygt for, det er i praksis Microsoft i dag. De er blevet den her store virksomhed, som tager patenterne og gør det umuligt for andre at bygge software, med mindre de indgår en licensaftale med Microsoft. Patentlovens paragraf 1 siger, at den, der har gjort en opfindelse, har ret til at få patent på opfindelsen og derved opnå eneret til at udnytte den erhvervsmæssigt. Så det er altså ikke privatpersoner, der kan blive ramt af patenter, det er alene erhvervsmæssig brug, altså virksomheder. I styk 2 står der: "Som opfindelser anses især ikke, hvad der alene udgør programmer for datamaskiner." Og det er den undtagelse, der gør, at man ikke kan patentere software. Men patentbyråkratiet har en meget alternativ fortolkning af paragraf 1 stk. 2. De lægger nemlig meget stor vægt på ordet alene. Så de siger: "Som opfindelser anses især ikke, hvad der alene udgør programmer for datamaskiner." Og de ser software på en CD-ROM som værende alene software. Men hvis man tager præcis den samme software og kører den på en computer, så betragter de det som ikke alene software, og derfor betragter de det som noget, der kan patenteres. De fremhæver normalt eksempler som ABS-bremser, styring af vindmøller og styring af vaskemaskiner, og de kalder det her for computerimplementeret opfindelse. Men de glemmer at nævne, at de flytbare faneblade, at procentbaren og at stavekontrol af sammensatte ord også er udstedt som computer-implemented inventions. Jeg tror ikke på, at den her fortolkning holder, for selvfølgelig er der ikke forskel på software, uanset om det ligger på en CD eller det kører på en computer. Det er jo den samme software. Men det er i hvert fald vigtigt at lægge mærke til, at fortolkningen er meget væsentlig. Et amerikansk firma har købt patentet på Scanto E-mail. Altså den her idé om, at man har en kopimaskine, hvor man propper et dokument ned i, og så indtaster man en e-mailadresse, og så trykker man scan, hvorefter den sender den her scanning som e-mail til e-mailadressen. Det her advokatfirma, de presser nu penge af mindre virksomheder. Og det er altså ikke IT-virksomheder, men primært almindelige familievirksomheder, som har sådan en kopimaskine. De beder dem om at betale $1,000 per ansat. $1,000 per ansat er så billigt, at man i praksis ikke kan tage sagen. Det kommer til at koste mere at tage sagen selv, hvis man vinder. Den her sag er amerikansk, men der er ingenting i loven, der forhindrer, at noget tilsvarende kan ske i Europa. Det sker ikke i øjeblikket,
Men bare fordi det ikke sker i øjeblikket, er jo ikke ens betydning med, at det ikke kan ske i fremtiden. Landminer er jo heller ikke ufarlige, bare fordi de ikke er sprunget endnu. Intellectual Ventures er en patenthaver, der opkræver licenser. Deres europæiske direktør ser det amerikanske marked som for patenter som langt mere udviklet end det europæiske. Men han ser også, at hvis der i fremtiden kommer et EU-patent, kunne det være en game changer, altså noget, som radikalt kunne ændre, hvordan patenter bliver behandlet i Europa. Og han ser det her som et EU-patent, som være noget, der kunne i den grad gøre det mere effektivt, hvis man har flere patenter, og dermed gøre det mere attraktivt at have patenter i EU. Og man skal selvfølgelig tænke på, at det er ham her, der kommer til at kræve penge af dig. Han er glad for, at EU-patentet kan komme til at gøre det mere effektivt. Bruger du software i dag, og får du en regning fra for eksempel Intellectual Ventures, ja, så kan du prøve at holde din leverandør ansvarlig. Men ofte så får du softwaren under nogle licensbetingelser, som er den ene ansvarsfraskrivelse efter den anden. Jeg er en af dem, der læser de her licensbetingelser, før jeg klikker I accept. Og jeg kan stort set opsummere dem til to punkter. Punkt 1. Jeg som leverandør er ikke ansvarlig for noget som helst. Og punkt 2. Hvis jeg er, så træder punkt 1 i kraft. Så du skal altså ikke regne med, at leverandøren de bare påtager sig det her ansvar. Du skal regne med, at du skal presse leverandøren ret hårdt. Og du kan jo sagtens forstå det, for hvis du nu selv var leverandør, så ønsker du naturligvis ikke at blive holdt ansvarlig for patentkrænkelser, som sker ude hos dine kunder. Hos det europæiske patentkontor modtager man hvert år omkring 130-140.000 ansøgninger. Omkring halvdelen af de her ansøgninger kommer fra virksomheder, der holder til uden for Europa. Så hvis man gør det nemmere at patentere, så er det altså ikke kun en fordel for europæiske virksomheder. Man risikerer også, at der er udenlandske virksomheder, som udtager patenter, som gør det sværere for danske virksomheder at operere. Hvis man ser på de udstedte patenter, og ikke bare på ansøgninger, så kan man se, at cirka hver anden ansøgning bliver til et udstedt patent. Det er nemlig omkring 60.000 patenter om året. Omkring 6.000 af dem betaler også for at få gyldighed i Danmark, så omkring 10% af de patenter, der bliver udstedt, er altså gyldige i Danmark. Google og Apple har udgifter til patentsystemet, og de bruger i dag mere på patentsystemet, end de bruger på udvikling. Og der kan de små virksomheder på ingen måde være med. Og jeg kan spørge mig selv, er det den her vej, vi vil gå? Man kan forsikre sit patent mod at blive krænket, sådan at man kan sagsøge krænkeren. En sådan forsikring koster fra 2.500 euro om året. Man kan også forsikre sig mod at blive sagsøgt, men der starter priserne fra 10.000 euro om året. Og de dækker kun sagsomkostningerne og licensomkostningerne op til der, hvor sagen tabes. Så hvis sagen bliver tabt, så skal man altså betale licensomkostningerne fremover også. Men kan man overhovedet få innovation uden softwarepatenter? Og det er der sådan set slet ingen tvivl om, at man kan. Hvis vi ser på stort set alle revolutionerende softwareidéer, så er de fremkommet uden patenter. Og det er altså sådan noget som World Wide Web, websøgemaskiner, 3D-spil, webbanker, webmail, webhoteller, videotelefoni, webforums, spamfiltrering, streaming af lyd og public key kryptering. Det her er alle sammen idéer, som er kommet frem uden patenter. Men er der sikkert nogen, der tænker, er der ikke noget med, at Google har nogle patenter på søgemaskinen? Og jo, det er rigtigt. Men de har ikke patent på det generelle koncept søgemaskiner. Det, de har patent på, er nogle små specialiseringer af søgemaskiner. En hurtig opsummering. Den nuværende praksis udsteder softwarepatenter i Europa. EPO kalder det blot noget andet, de kalder det nemlig computerimplementeret opfindelse. Danske virksomheder kan blive afkrævet licens fra en tredjepart, nemlig patenttager, for at bruge den software, som de bruger til daglig. Det sker i USA, men det sker endnu ikke i Danmark,
Men EU-patentet kan, ifølge nogle af dem, som vil opkræve pengene, blive en game changer. For kun 10% af de udstedte europæiske patenter betales der for i Danmark, og derfor er det kun 10%, der har gyldighed i Danmark. Loven siger, at man ikke kan få patent på software, men som man kan se, så er fortolkningen af loven uhyre vigtig. Og hvad er det så, vi skal stemme om? Ja, skærer man helt ind til benet, så drejer vores folkeafstemning om én ting. Nemlig, om det skal være Højesteret eller EU-patentdomstolen, der skal fortolke loven. Ser vi på økonomien i patentdomstolen og enhedspatentet, som kommer til at følge med, ja, så kunne man se på, om det her det giver nogle arbejdspladser. Mange politikere har været ude og hævde, at det her det vil være gavnligt for arbejdspladserne, når vi skaber arbejdspladser. Men formanden for Dansk Metal medgiver, at et ja ikke betyder en masse millioner for dansk erhvervsliv. Og Jens Olsen, som er europæisk patentadvokat, mener, at ekstraudgiften for et patent vil blive 4-5.000 kroner årligt, hvis vi stemmer nej. I debatten har man også hørt, at de her virksomheder, som udtager patenter, at de står for 15% af BNP, 30% af eksporten og 10% af arbejdspladserne. Men ser man lidt nærmere på det, så dækker det jo altså også virksomheder som Mærsk, København, Aarhus og Syddansk Universitet, Danske Bank, Statens Serum Institut, TDC, Hvidovre, Herlev og Rigshospitalet samt KMD. Altså virksomheder, som har rigtig mange ansatte og ret få patenter. Og man må spørge sig selv, vil de her virksomheder, vil de virkelig lukke, hvis Danmark står uden for EU's patentdomstol? Er vi virkelig i en situation, at står vi udenfor, så vil der ikke være behov for at sejle med containere. Der vil ikke være behov for universitetsuddannelse. Der vil ikke være behov for bankdrift. Der vil ikke være behov for at udvikle vacciner. Der vil ikke være behov for telefoni. Der vil ikke være behov for at komme på hospitalet. Og der vil ikke være behov for IT i kommunerne. Jeg tror ikke på det. Patentdomstol EU har kigget på EPO's tal og fundet ud af, at der er ingen sammenhæng mellem antallet af patenter og antallet af arbejdspladser, der er i virksomheder, som har patenter. Ingen overhovedet. Hvis man for eksempel ser på Bulgarien, så har de omkring 6,8 patenter per million indbygger. Og de virksomheder, der ejer de her patenter, de står for omkring 16% af BNP. Det ligger faktisk relativt tæt på Danmark, hvor den tilsvarende mængde virksomheder står for 15% af BNP, men de har altså 900 patenter. Og sammenligner vi os med Luxembourg, som har 2.000 patenter per million indbygger, ja, så står de her virksomheder, som har patenterne, kun for 4,3% af BNP. Så der er altså ingen sammenhæng, hverken med BNP eller søjlen ved siden af, som repræsenterer arbejdspladser. Ingen som helst. Tiltræder vi EU-patentdomstolen, så bliver patentdomstolens appelkammer den øverste myndighed. Der er ingen appelmulighed til en generel domstol, hverken til EU-domstolen eller til Højesteret. Patentdomstolen kan påvirkes, hvis det viser sig, at den kommer til at få en praksis, som vi som samfund ikke er tilfreds med. Men det kræver, at man ændrer loven, som den dømmer ud fra, nemlig den europæiske patentkonvention. Det er svært, fordi der er 38 lande, der skal blive enige om det her. Og vi skal tænke på, at der vil jo være virksomheder, der vil have fordel af den måde, der bliver dømt på. Så der vil være en stærk lobbyist med interesse for, at den her lov ikke bliver ændret. Domstolen kan også påvirkes via EU-parlamentet, men det kræver, at der kommer et direktiv, og det kræver, at der er en velvillig kommission og en velvillig domstol, som er villig til at følge det her direktiv. Og ligesom med at skulle ændre konventionen, så vil der være en massiv lobbyisme for, at det ikke kommer til at ske. Vi har nogle erfaringer med særdomstol i USA. USA har en patentdomstol, og den har en praksis, som tillader patent på mere og mere. De er derfor flere gange blevet sat på plads af den amerikanske højesteret, som har sagt, at det her kan man ikke patentere. Grunden til, at
vi har en praksis, der tillader mere og mere, er, at dommerne de omgås jo folk i patentsystemet. Og det påvirker deres verden, at de ser de samme konferencer, læser de samme artikler og diskuterer med patentadvokaterne. Og derfor risikerer de at få et tunnelsyn. Samme risiko er der naturligvis med den europæiske patentdomstol. Dommerne i EU-patentdomstolen skal have erfaring med patentsager. Eller også så skal de uddannes. Jeg har ikke kunne finde ud af, hvem der skal uddanne dem, men jeg er næsten sikker på, at det selvfølgelig er patentsystemet selv, der skal uddanne dem. Dommerne bliver valgt ud fra en bruttoliste, som bliver lavet af patentsystemet selv. Så det bliver altså patentsystemet, der skal uddanne dommerne i, hvordan de skal fortolke loven, og det bliver patentsystemet selv, der skal udvælge, hvilke dommer der kan komme i spil. Det står ikke eksplicit i direktivet, men det ligger lidt i luften, at dommerne også skal være mennesker. Og hvis dommerne bliver ansat på 6 års kontrakter, og derefter skal ud og finde nyt job, ja, så har jeg jo svært ved at tro, at man som dommer vil afsige en dom, som fuldstændig vil blokere ens fremtidige karriere. Det er kun menneskeligt ikke at ville gøre det. Så er her en interessekonflikt? Ja, hvis man bare ser på, hvordan tingene ser ud i dag, så kan vi se, at de samme folk, de flytter mellem EU-kommissionen, som laver direktivet, og Patent- og Varemærkestyrelsen, som rådgiver politikerne om direktivet, og virksomhederne med patenter samt industriorganisationerne, som anbefaler direktivet til politikerne, og patentagenterne, som anbefaler direktivet til politikerne og senere tjener penge, samt EPO, som tjener penge på at udstede patenter. I dag flytter folk rundt mellem de her forskellige organisationer, og derfor kan man kan godt tro, at de her organisationer er uafhængige, men der er altså et sammenfald af mennesker, som flytter fra det ene sted til det andet. Og det gælder også for deltagerne i den danske debat. Kommer det også til at ske for EU-patentdomstolen? Ja, det ved jeg ikke, men jeg frygter det. Der er også andre fordele ved at stå udenfor, nemlig at vi får vores egen retsstatus. Højesteret kan dømme anderledes end EU-patentdomstolen. Jeg er sikker på, at i rigtig mange tilfælde, så vil de lægge sig på samme linje som EU-patentdomstolen. Men lige bestemt rækkevidden af softwareundtagelsen kunne være et af de steder, hvor de faktisk ville gøre en forskel, i og med, at de jo er en generaldomstol og ikke en specialistdomstol. Vi har ikke nogen domme fra Højesteret om softwareundtagelsen, så vi ved reelt ikke, hvordan de vil dømme. Men jeg er sikker på, at de vil tage et større samfundshensyn end en særdomstol, som er befolket af folk fra patentbyråkratiet. Det løser ikke softwarepatentproblemet, at vi står udenfor. Fordi EPO kan stadigvæk udstede softwarepatenter, både i EU-patentområdet, nemlig som et EU-patent, og i Danmark som et EP-patent. Der er alene tale om damage control. En reel løsning, hvor vi får fjernet alle softwarepatenter, det kræver pres på EPO for at ændre praksis. EU-patentdomstolen kunne lægge det her pres på EPO, hvis de for eksempel underkender tilstrækkeligt mange af de patenter, som EPO har udstedt. Men hvis patentdomstolen blot overtager EPO's fortolkning, ja, så vil den fortolkning blive cementeret. Og så er det, du må spørge dig selv, har du mest tillid til en generaldomstol som højesteret, eller til en særdomstol befolket af patentsystemet? Man kan spørge sig selv, når der nu er de her argumenter imod, hvorfor siger erhvervslivet så ja til den her patentdomstol? Jeg tror, at det er fordi, at ingen virksomheder er blevet informeret om, at de risikerer en ekstra regning. Jeg har i hvert fald ikke mødt nogen på min vej, med virksomheder, som ikke selv er patentaktive, som er klar over, at der er en risiko. Virksomheder, som ikke har patenter, de forventer simpelthen ikke, at den her patentdomstol vil berøre deres virksomhed. Holdningen i erhvervsorganisationerne er dækket af de, der kommer til at tjene på patentsystemet. Det er selvfølgelig de virksomheder, som udtager patenter, og som direkte kommer til at få en besparelse. Men det er også patentsystemet selv, som har en interesse i at få flere patenter. Og de her meningsdannere, de har blandt andet lovet, at det her kommer til at give jobs.
Men vi har, som vi så tidligere, så i Jyllandsposten kan man se, at de altså trækker i land nu og siger, det kommer reelt ikke til at give ret mange jobs. En af de fordele, der er ved EU-patentet, skulle være, at i stedet for at indsende 25 ansøgninger, kan man nøjes med én. Men det er faktuelt forkert. I dag, der kan du nøjes med en enkelt ansøgning for at dække alle 38 lande. Men det kræver 38 valideringer. Fremover, hvis du skal dække alle 38 lande, så kan du nøjes med én ansøgning og et sted mellem 15 og 13 valideringer, alt efter om Danmark og Irland kommer med i EU-patentet. Der er en anslået besparelse på det her på omkring 200.000 kroner per patent, og det er der også en slags penge. Men den mere udgift, der er, hvis Danmark siger nej, den er kun på omkring 5.000 kroner. Så vi ser altså virksomheder her, som er garanteret en besparelse på 200.000 kroner, og så piver de over, at de ikke kan få den sidste besparelse på omkring 5.000 kroner. 5.000 kroner i patentsammenhæng er ikke engang pebernødder. Det er det, der ligger tilbage i skålen, når du har spist pebernødder. Ser vi på medlemsstaterne af EPO og EU-patentdomstolen, ja, så er de røde, det er dem, som kommer med i EU-patentdomstolen. De grønne er dem, der står udenfor, og de orange er der, hvor der er folkeafstemning, nemlig i Danmark og i Irland. De lysegrønne er lande, der er uden for EU, og derfor overhovedet ikke får tilbuddet om at komme med i patentdomstolen. De mørkegrønne, Spanien og Polen, har valgt at stå udenfor. Og så har vi Italien, som har valgt at gå med i patentdomstolen, men ikke gå med i enhedspatent. Man kan også undre sig over, hvorfor fagforeningerne siger ja. Så vidt jeg ved, har ingen af fagforeningerne hørt deres medlemmer. Og der er for eksempel en tydelig modstand hos ingeniørerne til, at deres fagforening støtter et ja til patentdomstolen. Jeg tror, det skyldes, at ledelsen er blevet overbevist af erhvervslivet, og at de er blevet lovet, at det her kommer til at skabe jobs, selvom det jo nu åbenbart viser sig, at det gør det i virkeligheden ikke. Man kan også undre sig over, hvorfor politikerne siger ja. De er blevet overbevist af erhvervslivet og fagforeninger, og de har nægtet at høre på problemerne. Således så har alle ja-sigerne i Folketinget nægtet at mødes med mig, for jeg kunne fortælle dem om nogle af problemerne. Og derfor kan du så også se politikere i dag, der siger, vi har ikke hørt nogen problemer. Og ja, det tror der pokker, hvis man ikke gider at snakke med dem, der fortæller om problemerne. De stoler på Patent- og Varemærkestyrelsen, der jo siger, at der ikke findes softwarepatenter. De vigtigste argumenter mod patentdomstolen er, at der ikke er nogen generel ankemulighed. Domstolen kommer ikke til at være under den generelle EU-domstol eller under højesteret, men bliver befolket af folk fra patentsystemet. Derudover kommer de her dommere på 6-årskontrakter, og man kan godt have sin tvivl, om de så vil have en interessekonflikt, når de skal afsige domme. Den eneste ankemulighed er det interne appelkammer i patentdomstolen. Af Danmarks 300.000 virksomheder er det kun omkring 0,2%, der udtager europæiske patenter. Det er de her 0,2%, der får en besparelse på de her 4-5.000 kroner per patent. Danske virksomheder udtager i størrelsesorden 700 patenter om året. EU-patentet giver til sammenligning en besparelse på omkring 200.000, og den besparelse får vi, selvom vi står udenfor. Det hører også med at fortælle, at blandt de her 0,2%, der er jo altså også virksomheder som Mærsk, TDC, Kommunedata, altså virksomheder med stor omsætning, men relativt få patenter. De 99,8% af virksomhederne, de får kun ulemperne. Herunder en risiko for at skulle betale for 10 gange flere patenter, blandt andet i den software, som de benytter til daglig, og som de jo altså har betalt for. Man kan forsikre sig mod det, men det koster altså mere end 10.000 euro om året. Det virker lidt som om, at ja-siden
har lavet et budget, hvor de har glemt udgiftssiden. Spørger man erhvervsministeren, så vil han ikke engang fortælle, hvor mange arbejdspladser det her kommer til at skabe. Han vil ikke engang komme med et gæt på det. Og han vil slet ikke kigge på, hvor mange arbejdspladser udgiftssiden kunne komme til at koste. Og hvis man har et budget, hvor man kun har en indtægtsside, så tror der pokker, at man, det her det ser fornuftigt ud, og at det her giver overskud. Men hvorfor ikke vente? Vi aner ikke, hvor stor den her risiko er. Måske er den ikke særlig stor. Men vi kan ligesom med euroen stå udenfor i en periode, en 10 års tid, og så kan vi faktisk finde ud af, hvor stor er risikoen. Bliver det, som Intellectual Ventures siger, en game changer, hvor der bliver sagsøgt langt flere, eller kommer der slet ikke til at ske nogen konsekvens? Så hvis nogen prøver at overbevise dig om, at det er en god idé at komme med i patentdomstolen, så skal de altså også overbevise dig om, at det er vigtigt, at vi kommer med nu, og ikke bare på et senere tidspunkt. For vi må sige, at hvis vi først er kommet med, så kommer vi ikke ud af det igen. Derfor er min anbefaling at stemme måske. Der er en ukendt risiko i form af flere patenter, og i form af en ukendt praksis for den her domstol. Og vi kan altid komme med senere. Stemmereglerne kræver mindst 1,2 million nej siger for at blive et nej. Og hvis du bliver hjemme på sofaen, ja, så tæller det som et ja. Og derfor er min anbefaling, den kan udtrykkes som et japansk haiku-digt. Et japansk haiku-digt er en digtform, der består af 5 stavelser, 7 stavelser og 5 stavelser, og det bruges blandt andet af EU's præsident, Van Rompuy. Min anbefaling lyder, er du i tvivl om, EU-patentdomstolen nej kan gøre os om. Tak for din tid.